Vi er rigtig glade for at få det her projekt med i puljen af boligprojekter til renoverprisen. Det er jo en lille renovering, men med meget stor betydning, især for lokalområdet. Vi har hørt om folk, der ellers aldrig kom til Brædstrup, fordi de boede i Horsens, men nu kommer de her, fordi at det her lille sted er dannet. Som bruger er det klart, så synes jeg, det er rigtig dejligt at have et nyt, lige præcis nyrenoveret bygning, som har gode akustiklofter og gode gulve, og alting er nyt og funktionelt at være i. Det betyder meget som bruger. Som borger i Brædstrup, så betyder det rigtig meget, at der er bygninger, som renoveres i den her grad, som løfter byens image indadtil og udadtil. Det betyder noget for dem, som har haft det her som arbejdsplads gennem et helt liv, har man jo tit været post, når man har været det. Bygningen tager sig rigtig godt ud. Det gør den, når man kommer ned fra rundkørslen af, og det gør den, når man kommer af banestien. Så det gælder jo også for vores turister, som selvfølgelig kan komme med alle sider fra. Det betyder rigtig meget, at det tager sig rigtig godt ud. Jamen, de to tagterrasser, det er jo sådan lidt på egen fantasi, hvordan vi har løst det. Der er ikke rigtig været nogen, der holder os i halen om, hvordan vi skulle lave det her. Jeg er meget stolt af den kvist der. Det er igen noget godt respons, efter vi lavede de kviste der. Jeg har fået meget ro sådan ud af til, på grund af, at det blev pissegodt. Og så med det dæk der, og, som er nedsænket ned i bjælkelaget, og vi har fået til at samarbejde med flunk og det hele med banevarer, paptag og altså det... Og skalken hele vejen rundt med gesimsen på posthuset, så det... Ja, der har vi lige været noget tingarbejde. Der har lagt mange timer på hovedpuden lige, hvordan vi får den drejet. Der er store boliger på første sal, som er den gamle postmesterbolig, der er delt op i to. Og så er der øverst oppe med skrå vægge nogle små lejligheder, som ikke koster særlig meget, så de har på den måde lidt forskellige at udbyde til lejere. I bunden er der en restaurant, som er meget fint indrettet, og som er det, der ligesom gør, at lokalområdet begynder at interessere sig for det her. Skorstenen er det var også lidt en dum en. Det var bare sådan en massiv skorsten, som om, at det skulle stå der i 200 år. Men det skal det nok også. Jeg havde jo tænkt, det var sådan en let konstruktion. Men jeg mener, de vejede 900 kilo stykket, og de skulle deroppe og sidde tre styks. Så der blev lige lidt noget udveksling, vi skulle have lavet om, og vi skulle have fat i Jysberg, og vi skulle lige have gjort lidt mere. Og... Fordi det blev en ægte skorsten. Det var ikke bare en fake skorsten. Etableringen af Banetorvet, som jo er en del af vores restaurant, vores udservering er på Banetorvet, er rigtig vigtig for os. Det er åbent og indbydende, når man kommer her som gæst. Jeg håber, at man føler, at her kan man bare slå sig ned. Her har man lov at være.